Kom så, Jonas! Kom så, Jonas! Kom så, Jonas! Martin! Så Jonas! Danach boksen, Martin. Kom. Træk vejret, Jonas. Hands up, Martin. Hør. Ja, besser fokuseret. Indvendig logik. Und arbejde. Godt, Jonas! Und was macht ihr nicht? Fint, lad mig tænke på den. Så fyr højre lukning. Rigtig taktik. Ja! Træk vejret, Jonas. Kommer der en, to, han kommer frem lidt. Kom, Martin. Arbejde. Jawohl. Gehen runter, Martin. Gehen runter. Ja! Godt. Und hoch. Ja! Hold! Hold op! Det er godt, Jonas. Træk vejret. Kom så, Jonas! Knie vor, Martin. Knie vor. Kom nu, John. Ja. Du har ham. Ja! Tag den ud. Tag den ud. Godt, Jonas! Det er flot, det er flot! Det er flot! Træk vejret, Jonas. Træk vejret. Det er rigtig flot! Kom så, Jonas! Kom så, Jonas! Sådan! Kom så! Træk vejret. Jonas, træk vejret. Så de hochheben. Godt, Jonas! Kom, Martin! Gehen runter, Martin. Ja! Kom så, Jonas! Hände hoch, Martin. Hände hoch. Ja, da. Det er flot! Ja! Gehen runter, weg vom Käfig. Martin, Jonas. Kom så, Jonas! Ja! Und stabil. Kom, Martin! Bleib. Venstre ben ud. Stabil. Træk vejret, Jonas. Bleib bei Martin. Schieben. Schieb ihn wieder auf den Rücken. Jawohl. Genau. Bleib. Hey, sindssygt. Træk vejret, Jonas. Martin, Links oder? Ist Körper, Hüfte unten lassen. Martin, Hüfte unten bei dem Und jetzt stark. Træk vejret, Jonas. Hier am Bellymark. Hier England. Kom nu, Jonas. Martin, Ellenbögen eng. Kom så, Jonas! Kom så, Jonas! Kom, Martin. Pas auf deinen Arm auf, Martin. Træk vejret. Rechte Arm auf. Ned med op og lav ud på siden af ham. Martin, hoch. 1 minut og 30, Jonas. Kom så! Godt kæmpet, Jonas! Se noget. Det kan jeg ikke se. Ja, jeg så dig til. Knie ran. Martin, Knie ran. Skub med foden. Rechtes Knie Skub ran. afstand. Genau. Skub hans hoved væk med underarmen. Ran, Jonas. Ja! Ja, Jonas! Ja! Ja! Sådan, Jonas! Det er rigtig flot! Kom så, Jonas! 4 minutter. Ja. Halt seinen Arm fest, Martin. Ja. Jonas, skyd bomber. Træk vejret, Jonas. Træk vejret. Kick, Martin.
Martin, kig. Los Martin, træt i! Jeg tror ikke, sparker med. Bare hold ham. Jeg må ikke få nok, Jonas. Du scorer point, Jonas. Der er 20 sekunder, Jonas. Bare hold ham. Ja, lige. Det er med, Jonas! Bum! Hvor er det lækkert! Træk vejret, Jonas. Jeg holder den ned. Jonas! Nej. Okay, føj! Ja, Jonas. Ja, und schieb! Skål. Genau! Und heb ihn aus, Martin! Kopf in Nacken, Hände, und schieb! Rücken, liegt tæt til rücken. Gerade zum Käfig, Martin! Gerade zum Käfig! Ja, Jonas! Ellers gå ned og lave det, vi lavede lige præcis. Ja, genau! Kom her! Kom så, Jonas. Und schieb! Bare kom. Kom op og stå, kom op og stå. Sådan, Ja, Jonas! sådan. Sig, Martin, kom! Ja, godt, Godt, Jonas. Pas på benet. Ja, hvor er det godt. Kom så, Jonas. Pas på benet. Ja. Ja! Maus! Lidt henover. Martin, lige for! Nu, venstrebenet over! Slå ham, og så kigger over. Slå ham. Hej, Dina! Ja! Kom, rykke over! Rykke eksplosivt! Op og aflever nogle slag. Løs! Ja! Bliv ved. Godt, Jonas! Sådan, Jonas. Kom lige ved! Når du skynder rundt, så tager du ryggen. Godt, Jonas. Godt arbejde, Jonas. Lige maven, Jonas. Lige maven. Træk vejret, Jonas. Lav noget, Jonas, så I ikke bliver breaket. Der var ikke meget tid. Jonas, slutbomber. Ja. Sådan, Jonas. Så, ja! Hold ham. Bare kig der noget. Træk vejret, Jonas. Martin, kig! Kom ind over, så lav et slag. Ja! Det er med, Jonas! Sådan, Jonas. Hvad er det, han laver? Han ligger bare der. Martin, kig! Kig, Martin! Ja! Hvor er det lækkert, Jonas! Lav spark, så rammer ned i ballen. Ja. Ja, det er flot. Bliv ved! Hvor er det lækkert! Bum. Det er af! Lav ydersiden. Ja, det er godt. Sådan, Jonas! Du scorer point. Ja! Kom så, Jonas. Hvor er det lækkert! Det er flot. Og så går du ind over bag. Martin. Sådan. Kom så, Jonas! Sådan. Op og stå. Ja! Spark. Spark. Ja! Ydersiden! Ja! Han er helt færdig, Jonas. Ved, Jonas! Bombe ned igen. Træk vejret, Jonas. Ja! Martin, 1 minut.
Kom med med den! Det er 3 runder, ikke? Ja! Flot! Kom så, Jonas! Det er slut, Joni! Jonas, træk vejret. Kom ned med højren. Ja, ja, ja! Sådan der. Ja, ja! Ja, hvor er det lækkert! Træk vejret. Bare hold ham. Bare hold ham. Nok til, Martin. Her! Ja, den er slut. Det var sjovt. Det går som pointsedlen, men det er sammen. Den sidste runde der. Jeg ved ikke, om de får nøglen til deres egen. Joni! Yeah!